altid et besøg værd. Hun er altid dejlig, frisk, hjemmelavet mad på tapetet. Så imens vi bygger banen om, så gå op og besøg Else Marie Fransen oppe i rytterstuen, oppe ved vedhallerne. Og næste rytter, vi skal have til at gøre sig klar herinde på banen, det er start nummer 22, Emma Torgård Johansen. Start nummer 23, Julie Bøje, må komme med herind på banen og holde sig klar. Og Lone L. Hasselmark holder klar på opvarmningen. Seks fejl blev det til for Charlotte Schødt, hvor de to var tidsfejl. Tiden var 72,59. Så er det jo sådan, hvis man nu skulle være sulten her og ikke kan holde sig ind til, at man når helt op i køkkenet, så har vi også den fine springbutikken, og det er jo den, der ligger hernede ved opvarmningsbanen, og der er der også dejlige ting og sager, man kan få der, blandt andet kaffe og vand, og der er også og der er jo sandwicher, der er kolde drikke, og så er der jo selvfølgelig også en dejlig, høflig betjening. Det er jo ikke sådan, vi skal lave reklame for det specielt, men det er jo Else Maries barnebarn. Så alle hjælper til her i Tørring. Men næste rytter, der skal gøre sig klar herinde på banen, det er start nummer 23, Julie Bøje. Start nummer 24, Lone L. Hasselmark, må komme med på banen og holde sig klar. Elinor Madsen holder klar på opvarmningen. Emma sluttede med 0 fejl og modtager her en roset. Tillykke med det. Det er jo heller ikke. Nej. Ja, okay.